havde du et brag af en kamp sidste gang, vi spillede på hjemmebane. Hvad vil du gøre for at gentage succesen? Jeg vil selvfølgelig prøve at gøre det samme. Løbe i dybden og sætte fart i bolden. Prøve lige omsigt, sætte tempo på bolden. Prøve at kreere noget og spille de andre fri. Ja, det er nogle af de momenter, jeg prøver at tage med mig til den her kamp mod Skjern. Hvor mange mål bliver der scoret i dag? Ja, jeg kan så sige, at vi vinder 5-1, så vi har scoret 6 mål. I hvert fald det er odds. Hvor mange mål får du scoret i dag? Jamen, jeg scorer 3. Og nu har vi kun lukket 1 mål inden den sæson. Hvad vil I gøre for at fortsætte den statistik? Ja, vi skal fortsætte på samme måde, som jeg har gjort hidtil. Være knivskarpe i vores afviklinger. Og jeg forsøger bare at være kyniske. Vi er i tvivl, så bare bolden er helvede til. Det er jeg gerne vil gøre. Hvordan ser jeres chancer ud for den sæson? Jamen, det ser fint nok ud, men vi tager en kamp ad gangen, og der er mange kampe endnu. Så alle de point, vi har fået, den kan vi ikke miste. Så det er bare ved med at klippe på, så skal det nok gå. Tillykke til Skjern med sejren på 3-2. Husk, følg med på hjemmeside, følg med på Facebook. Der er altid gode og nye informationer.